Jeg kan lige præsentere supervisor til denne kamp fra Italien, Mauro Berti. Som sidedommer har vi fra Belgien, Daniel van der Wiele. Fra Spanien, José Villas Muller. Og fra England har vi Mark Green. Kampleder, the man in charge, referee. Fra Luxembourg, Sergio Silvi. Og mine damer og herrer, André Thysse fra Sydafrika, 35 år, og han har været her siden i søndags. Han har været i København for at akklimatisere sig, og da han i aftes gik på vægten, der stod den på 76,2 kilo. Thysse har bokset 18 professionelle kampe med sejre i de 15, og 9 af de 15 sejre, de er vundet på knockout. To af Thysses nederlag er i VM-kampe, og det ene var i hans forrige kamp mod Markus Beyer, som måtte gå samtlige 12 omgange, før sejren var i hus. Mine damer og herrer, tag nu rigtig godt imod ham fra Sydafrika, André The East Rand Express Thysse! Og her har vi ham så, mine damer og herrer, Mikkel Kessler. Mikkel er 25 år og vejer 76,2 kilo. WBC's internationale champion. Han har bokset 33 kampe med sejre i dem alle. Og hele 25 gange har han stoppet sine modstandere før tid. Mine damer og herrer, vis nu noget respekt for denne unge verdensstjerne. Mine damer og herrer, Mikkel Hitman Kessler. Og kampen bokser som sagt i supermellemvægt indtil 12 omgange. Mikkel Kessler på vej op af sandsynligvis næst sidste trappetrin, inden han er klar til en stor VM-kamp i WBC-regi. Men, lad være med at undervurdere André Thysse. Som de hørte stævnespeaker Mogens Nymann sige, så sent som i februar i år gik han tiden ud med Tysklands eksverdensmester Markus Beyer, der for nylig mistede titlen til italieneren Sanavia. Men unægtelig en uortodox herre at se på. Bestemt ikke prototypen på en supermellemvægter, men akavet, vanskelig, kajtet og sej skulle han være. Jo, og så kan man så sige, som Mikkel også selv var inde på, at det er meget sjældent, om ikke første gang han møder en, der ligefrem er højere end ham. Mikkel er jo selv en højere bokser, og et eller andet sted skal han jo holde sig inde på vægtgrænsen, så det kan jo ikke være bredt det hele, men i det tilfælde her, der er det så højde, og derfor kan han jo godt have et godt bokset hjerte og bokset hjerne, så Mikkel skal i hvert fald ikke undervurdere ham. Det er da klart, at han som udgangspunkt har en fordel i bedre fysik. Det virker utrolig afslappet, utrolig rolig, André Thysse. Slendrede nærmest indolent rundt op i ringen her, lige inden han skulle i gang. Det var altså svaret på, at han fik smæk af Kessler. Der blev lige byttet. Så var han der med det samme. Det var det med hjertet, du sagde. Præcis. Men til siden er en rigtig god start på kampen. Og de står godt til hinanden, og højden gør, at der er teknisk god boksen i vente. Og der er plads til sol- og plexusstødet igen, hvis Kessler kunne finde frem. Der er ikke meget mere at se hinanden an her. Det er lige på fra starten. Det er fuld skrue fra starten af. Og dejligt at se, at Mikkel han
passer på sig selv og variere. Virkelig tændt. Virkelig tændt. Sidste! Sidste 10 sekunder. Han er nærmest respektløs, han fra Thysse. Ja, så lige første play. Han har sådan en lige højre, der er slået op fra. Og Mikkel skal lige passe på ikke at tage venstre hånden for meget. Nu har han jo gjort det. Ja. Bare tag det med op og komme herop. Så svarer han lige igen. Vær hård ved ham. Det er sagt til Mikkel Kessler. Det er nok recepten på den anden side, så Thysse virker nærmest masochistisk og gik fremad, da han blev ramt i første omgang. Hvilken tyngde og dybde der er i Kesslers slag. Der er bogen i stedet. Og de kommer hurtigt. Thysse skal komme igennem den forestilling. Det er svært at se. Jamen, han bider fra sig. Flot varieret boksning her. Mikkel. Dybt og højt. Og der er bund i hans slag. 9 knockout-sejre har han, Thysse. Ud af de 15 sejre. Han ligger sådan lige en højre op og jeg har set Mikkel i så god fysisk form. Ja, du tror også, at det var en stærk Mikkel. Mere determineret, stærkere. End nogensinde. Mere koncentreret end nogensinde, ja. Det var det slemme en, sagde han. Det fortalte alt. Han lægger ikke som om, at han har pålægget det. Men hvis det fortsætter sådan, så kommer det til at mærke ham. Omgang for omgang. Det er nogle rigtig fede serier for ham, ikke? Man får lov til at gå og lave for ham. Selvfølgelig skal Mikkel jo heller ikke gå og slå sig træt, men det er...
Ja, han har været op mod de store Thysse inden for de sidste 15 måneder. Der har han besejret David Story, og så altså tabt til Marcus Beyer, hvor han gik tiden ud, og så til Brian McGee, men det er en utrolig tyngde, Mikkel har fået i stort set alle sine stød. Der er snært over dem. Perfekt kontra. Det er altså fremragende boksning, han viser. Han er en fremragende bokser. Jeg kan ikke se, der han er nogen Danmarks, verden her. Han er Danmarks næste verdensmester, det kan der ikke være tvivl om. Det tror jeg absolut også. Nu skifter han pludselig stilen, Thysse, til højrehåndsboksning. Det tror jeg ikke gør sagen bedre, for så ligger han rigtig godt til lige højre. Så tilbage. Tilbage igen. Tilbage igen. Ja, ja. Ja, han er der endnu. Han er der endnu, og han ekstrem sejr, Thysse. Det er utroligt, hvad han allerede stod model til. Jeg kan godt tænke mig, at Mikkel lige trådte over til venstre side, så lige slog et venstre leverslag. Kommet lidt tilbage igen her, Thysse, mod slutningen af tredje. Han beder dig fra sig. Prøv at arbejde lidt mere dybt, Mikkel. Der, lige præcis der. Ja. Men han tager, hvad der kommer, og han piver, ikke? Thysse. Simpelthen perfekt. Kontra venstre. Tager sig lige to gange. Hvis der skulle være en fare ved Mikkel Kessler, så er det, at han er ved at blive så fysisk stærk, så han kunne godt stivne. Det har vi set med mange store internationale boksere, og det skete blandt andet for Holyfield. Han er vokset utroligt, Kessler, på de sidste år. Jo, men han har lige formået at holde super middleweight, så han har selvfølgelig ikke taget på i vægt, men det er meget, meget mere. Meget mere muskuløs. Og lige kunne holde vægten, og det er et godt tegn på, at han gør noget ved den fysiske træning og konditionstræning i almindelighed. Lidt længere ned med den. Lidt tæller på ham, kom. Tæller på ham,
Og dejligt at se den koncentration, han viser. Mikkel. Hele tiden. Ikke på noget tidspunkt. Fire han, eller slapper af. Så dybt. Hun er igennem nede på andre hukker. Ja, så er det pludselig Thysse, der presser sig fremad, men det er starten. Det er over. Og så venstre til kroppen. Og sine relativt få professionelle kampe, Thysse er med sine 35 år utrolig rutineret, og så snart han er lidt i vanskeligheder, så glider han ud af dem, eller hænger sig ud af dem. Træk dem ned fra, Mikkel! Der! Sådan! Og hånden med! Ja, Thysse tager dem, ryster på hovedet og fortsætter fremad. Men det bliver han ikke ved med. Det tror jeg ikke på. Mod en hver anden modstander end Kessler, der ville Thysse kunne sætte sig respekt med. Ener. Og så en dyb venstre, kom så. Der. Dernede. Jeg skal lige have fat i ham dernede et par gange. Ja, der er ingen tvivl. Mikkel har vundet samtlige omgang indtil nu, og det er mønster, vi formentlig viser, og så på et tidspunkt, så tror jeg, at Thysse, han er stillet op. Tænk, hvad han står til. Der er plads dernede. Det er med at køre den. Frank og hurtigt, ikke? Prøv at gå lidt mere rundt omkring ham. Ja? Ja. Jeg vinder lidt mere rundt omkring ham. Ja, jeg afslapper lidt mere rundt omkring ham. Det var netop en anvisning på måske det eneste lille fingerpeger, at Mikkel er en anelse stiv, men har fuldstændig styr på begivenhederne. Mere rundt om ham beder Richard Olsen, og på den tid set med den korte kamp, som Kessler havde i marts mod Green, der er det ingen skade til han. Nej, absolut ikke, og lige går, på mærket går det langt. Konditionen på kroppen, og hvor han står, og lige nu virker han jo i fremragende form. Sådan, Mikkel, vi gør det. Han er faktisk en fortrinlig bokser også, Thysse, der. Ja, han svejer og kommer lige rundt, og han er svær at få ramt på sådan helt clean, men godt tænke mig, at Mikkel han lige forsøgte at køre lidt dybt, og så tror jeg på at åbne den på kongen. Men det bliver han i hvert fald ramt flere gange i ansigtet. Men Mikkel sagde jo netop inden kampen, at han ville prøve at arbejde dybt på ham i starten, og så se om ikke han kunne få plads foran. Men han tager, hvad der kommer, det må vi jo lade ham, Thysse. Og tit, når han
har taget, hvad der er, så kommer lige ud af det med sådan en lille reminder. Mere den slags der. Sådan. Et minut, Mikkel! Gode kombinationer. Dejligt at se enkelte steder, og så pludselig så eksploderer han i 3, 4, 5 slag. Du kommer tæt på ham, Mikkel. Halv minut, Direkte med ham, så højt bagefter. En lidt hårdere omgang, hvor Mikkel også må tage mod lidt og blive en lille smule mere presset, uden dog på nogen måde at tabe omgangen. Render du ud i ingenting, ja? Hvis jeg er i gang med din serie, så hold det der halskud her, ikke? Kom for tæt på ham. Ja. Så ser vi to gode, dybe slag, hvor jeg så slutter af på højt. Så gik en lille smule mere målrettet efter det dybe, så tror jeg chancerne for at fange ham højt, det vil være væsentligt større. Vi nærmer os halvvejs mærket, ingen tvivl om Mikkel Kessler fører klart, men Thysse kom lidt igen her inden den omgang. Og beundringsværdigt, hvad han kan tåle af slag. Ja, jeg tror næsten, at Mikkel har ramt ham med samtlige slag, der findes i boksnings ABC, men han står der endnu, og han tager, hvad der kommer. Det må man beundre. Høj grad. Se der. Mager sig frem med at prøve lidt dybt og lidt højt, uden den helt store effekt. God kontradyb, men kommer ikke helt ind fra Mikkel. Lidt mere variation i, og lidt mere rullende overhånd. Kom igen. Ja, jeg kunne godt tænke mig at se, at han lige svippede over, så lige fyrede et par venstre. Leverhug af, det ligger han altså til, og det kan være det slag, der kan fælde ham. Ja, det er godt. God og højre. Han sidder med højre oppe godt. Han kan slå det, Mikkel. Han slår det. Leverhug. Perfekt. Halv minut.
Pas med venstre, kom. Pas med venstre. Sådan der. Efter at være ramt tre gange, så kommer han til tanden. Bare fremme her igen. Stop! Højre fod forrest og maser sig og kæmper sig frem. Hatten af. Ja. Godt til lidt kræfter. Jeg havde været i vand der, mand. Alt for meget vand, ja. Alt for meget vand. Det er utroligt at se, hvor stille og roligt der bliver arbejdet i Thysses ringhjørne her. Fuldstændig koldt blodet, uanset hvad. Hans træner og sekundant der, det er ganske få ord og panik. Ja, der er ikke de store Nej, det er udviklinger der. Kommer lige på. På kortet, det tænker jeg. Det bliver mod 2, og det bliver træt. Hvis vi er træt, det bliver mod 2. Så er det jo nyt. Du bruger de eksplosioner. Ja, der får vi det. Lige præcis det, at, som jeg sidder og anker lidt over, at hvis der skal sætte sin finger og en plet på Kesters arbejde, så er det, som Richard meget rigtigt siger, det er en anelse monoton. For ensformigt, for lidt læsligt for en så rutineret mand som Thysse. Richard bad om eksplosioner. Ja, igen en kamp, Claus, hvor kamplederen ikke har alverden at bestille. Selv i den situation lige før, hvor Thysse låste Kesters arme, han når ikke engang at sige break eller noget som helst, de finder selv ud af det. Ja. Man må sige, når man har rejst rundt i verden og set professional boxing, der er der en eller to store kampe på et stævne. Der har sandelig endnu en gang været mange her. Det har der altså. Han har sagt en hovedkamp. Det kan godt være, at de første par kampe bliver betegnet som forkampe. Men i det her tilfælde, der må man sige, der har de kunne bære et stævne, hvis det havde været enkelte hovedkampe. Ja. Jeg ville ikke have sat mange odds på Thysse, da jeg så ham komme op med den mærkværdige lange, men det slattende overkrop. Som vi snakker om, han har hjerte, og han har modet, og han har energien. Faktisk en udmærket kamp for Mikkel på det her tidspunkt, lige før han skal op i en VM-kamp. Kommer han til at gå over 12 omgange? Vil han for det første lige have testet den side af sagen, og så har han jo slået mange slag og brugt meget energi. Virker en lille smule flad lige i slutningen af 7. omgang. Lidt frustreret over, at slagen ikke rigtig har bragt større effekt. Han har brændt mange hårde stød af, og også præsteret at ramme ham mange gange, og han står der nu. Der var langt ned til det stolsæde der fra Thysse. Der var dum bil. Ej, det er ordentligt, at vi er sådan enige, ikke? Det er dumt, det er en
har jeg ikke skidt. Hvor kroppen er ham, Mikkel? Sådan der. Det er dernede. Prøv det meste af en omgang at gå efter kroppen ensidigt. Dræb. Ram kroppen og hovedet. Dør. Kræfter til at sætte en offensiv ind i sidste halvdel af kampen. Og så dybt dernede. Det man måske kunne ønske, det var, at Kessler kunne løse lidt op i benene, ja, sådan danse, som han gør det, og så prøve at rulle lidt mere rundt i stedet for at stå og se stærk ud. Det kan i hvert fald være et middel til at få åbnet op, og en sådan et to kombination, og så er det venstre hug til leveren, det tror jeg vil kunne gå ind og virkelig og presse Thysse. Og lige den kom her. Okay, Thysse her fuldstændig stiv i benene, men når gongongen lyder til næste omgang, så er han klar. Ja, vi skal heller ikke glemme, han er lige boksomt sydafrikanske mesterskab over 12 omgange og er i form, og de 12 omgange mod Bayer. Og efter mange smine vand. Men prøv at se, han er svær sådan lige at ramme klokken ind på kæden. Han har lige trukket handsken op og bliver ramt der på halsen og lidt i nakken og lidt i hovedet. Men det hele er en stød på kæden. Det er svært at få ind. Der er han åben på det dybe. Kommer så der. Come on,
Nu er det nu. Thysse ruller rutineret væk, men bliver ramt igen her. Ja, han er... Han er presset nu. Vi ser at komme væk fra tårerne, Thysse. Fuldstændig gået i stå, det. Så går han ind og holder. Og så dybt. Sådan. Kessler er ved at... Han ryster ham op på hovedet. Han siger, at det gør ingenting. Jeg vil have mere. Så jeg smiler. Jeg tror det. Lækker. Så er det igen her. Kom så, Mikkel. Skal vi slutte den her fest. Åh, en højre hånd. Ren til kæben. Tak, så trækker lidt på smilbåndet. Og han smiler. For mange af den slags kampe, Thysse, så er den lige så. Det er ikke specielt sundt for helbredet. Og så dybt, kom han ikke. Der bliver langt hen til stolen. En fantastisk gang af Mikkel. Men ned i det, han er altså ikke. Nej, er det sjovt? Jo, det er lidt sjovt. Det er vel ikke sjovt at være Thysse. Kæmpe klø her til Thysse i hele omgangen. Man kan selvfølgelig undre sig, hvorfor kan han ikke slå ham ned? Det er der sikkert mange, der stiller sig selv det spørgsmål, men det er ret typisk for sådan en type bokser der. Han er jo lige at svare og dukke og det er svært at få det der kontrastød ind, for det der rene stød ind, når modparten ikke for alvor forsøger selv at komme ind i kampen og få ramt på Mikkel. Så det er jo en overlevelsesmanøvre, han er i gang med, og det... Det er altså svært. Det er jo ikke fordi, der ikke er saft i Mikkels slag, og han ikke kan slå hårdt. Det er simpelthen et spørgsmål om, at den anden er derinde for at overleve og gøre det på den konto. Så det er flot. Men har ikke skidt en chance for at kunne vinde kampen. Kessler forsøger at løse lidt op i understillet her og være lidt mere bevægelig på opfordring af træneren. Og en lille smule til venstre her, og så prøve at komme ind med den dybe venstre hånd, som vi har efterlyst i hele kampen. Det er mere plads, end det. Han har stort set med alt, hvad han slår. Han bliver stående uden at blinke med øjnene. Prøv at se, Mikkel går nærmest frem, uden på rad og... To tre dybe stød nu, så kan han ikke blive stående længere. Sådan! Følg op, Mikkel. Op mod ringhjørnet med ham. Venstre hovedhøj.
uppercut, venstre hook, lige venstre, lige højre, dybeste, alt praller af. Vi prøver at se, hvor svært det er at få rigtig ramt på kævetøjet af Thysse. Det er handsker, der lige når garderer. Hovedet, der virkelig varieret er han, Kessler. Alligevel så får han slidt modstanderen, men ikke mærket ham på alvor. Selv på retræten scorer Kessler og rammer. Ja, han har slået så mange slag, så alle de hårde træffer og alle de hårde slag, han har fyret af, de mærker selvfølgelig også ham. Han har slået i et væk siden første omgang. Det træder selvfølgelig også. Og selvom Kessler fører tårnhøjt, selvom han har været dominerende, selvom han har været frygtindgydende, så afslører den her kamp også, at der alligevel er enkelte ting, der skal finpudses. Men. Mage til sejhed, som Thysse har udvist, kan man lede meget, meget længe efter. Pas på hans hoved! Venter! Kom med, Mikkel! Tror det, Kessler må indse, det er, at det bliver ikke ved at ramme hans hoved, han får stoppet ham. Og skal han altså ind og fyre dybe serie af. Og han vil ikke noget lige i øjeblikket, andet end at få tiden til at gå, Thysse. Den parerede ren med kinden. Ren med kinden. Nej, men han når alligevel, hvis du lægger mærke til, han når lige at dreje sig lidt, og så rammer han lidt oven i hovedet. Men han er meget sørg for ham. Ren på hagen. Kom så med det samme. Ikke stå og kig på ham nu. Sådan. Der er ingen sport i bravlige. Ikke en sportsberettigelse længere. Han har fået så mange kløb gennem samtlige omgange, og til sidst her må man så også sige, at han forsvarer sig heller ikke. Vel? Han forsvarer sig ikke, han vil ikke noget. Det er en klar signal om, at han ikke har mere at komme efter, og så skal kampen rent faktisk stoppe, når ikke der er nogen... Ved indgangen til denne her omgang, der gik han bare ud for at få tiden til at gå. Det er ikke? Præcis. Så... Selvfølgelig kan det godt være, at Mikkel er lidt frustreret over, at han ikke kunne knalde ham ud, og det ser også, det vil vi høre ham sige, men han skal ikke være skudt over sin indsats. Han skal bruge det her positivt og være stolt af den fine, gode boksning, han fik vist mange gange undervejs. Gode kombinationer, varieret,
og fik testet, hvor er min form lige nu. Så der er ingen tvivl om, at han skal selvfølgelig lige puste lidt her i de næste par uger, men han skal i hvert fald holde sin grundform i gang og i lige, og således at der ikke er for lang vej, når han skal forberede sig op til den helt store VM-kamp. Det er da det bemærkelsesværdige ved at kigge på Thysse op i ringhjørnet her, hvor vi får afgørelsen fra kamplederen. Det er faktisk, at kamplederen... Hallo. Det er faktisk, at Thysse ikke ser særligt medtaget ud op i ansigtet. Når vi tænker på Bredal, da han forsvarede verdensmesterskabet og nærmest lignede et færdsuheld. Det er næsten ikke til at se på Thysse, han har fået tæsk. Nej, men altså, vi er jo skabt forskellige, og du mener, der er nogen, som mod mærker, eller slæger sådan, med mærker efterfølgende mere end andre, og Thysse er åbenbart heldig i den retning, for med de øvelser, han har fået i dag, der burde han ligne et trafikuheld ude. Og vi kan også få Mauro Berti, som står her med bælte som supervisor, og lad os få... Og et eller andet sted synes jeg faktisk, at det er i orden, at man stopper en kamp på det her tidspunkt, når den ikke har nogen sportslig berettigelse længere. Men af de sidste fire omgange, det eneste vi har siddet og talt om i virkeligheden, det er jo, at Thysse skulle overleve, og han fik flere og flere øretæver, og det har jo ikke nogen sportslig berettigelse. Og så fik Kessler altså også lige... Og vi kan konstatere, at vinder på teknisk knockout i 11. omgang, og stadig WBC International Champion, min damer og herrer, Mikkel Hinman Kessler! Og vi skal lige have bælte. Og det er, som jeg sagde før, Mauro Berti. Supervisor, og det er Jes Andreasen fra Dansk Professionel Bokseforbund. Og med denne dejlige sejr, mine damer og herrer, til Mikkel Kessler, siger promoter Bettina Palle. Tusind tak for i aften. Fremragende publikum har I været. Kom nu rigtig godt hjem. Tak for i aften. Og så står Søren Ritz klar med en Mikkel Kessler, der er altså fortsat. Gigant Tubela fra Sydafrika, han er 36 år, vejer 76,2 kilo. Den femdobbelte verdensmester, Tubela, møder frem med en imponerende rekordliste. Den lyder på 40 sejre, 2 uafgjorte kampe og kun 9 nederlag i den lange karriere. Og 26 af de 40 sejre.